Hejsa, mit navn er Tjerno. Jeg vil meget gerne lykønske en fyr ved navn Michel, som bliver 24 år. Wow, det er et år mindre end mig. Det er fandme Tjerno-style, vil jeg sige. Og nu hvor det er, du har fødselsdag, så tænkte jeg, at jeg måske skulle lære dig lidt om Tjerno-style. Altså Tjerno-style består jo af 1000 ting, men det kunne være, at vi lige skulle give dig 3 råd, så du måske selv kan begynde at køre lidt Tjerno-style. Du kan se, at jeg sidder her solbrun, rimelig muskuløs i en hvid tanktop og vådt hår. Det er blandt andet Tjerno-style. Og så er der de 3 råd, du får her, som du skal skrive ned, tror jeg, fordi at, det kan godt være svært at huske. Det er det første råd, vi giver dig. Det er elegance. Det er rimelig vigtigt, når du kører Tjerno-style. Og så er der arrogance. Det er rimelig vigtigt, når du kører Tjerno-style. Du skal være arrogant. Du skal vise, du er lidt mere end de andre, fordi du ved, du er det. Og så er der vindermentalitet. Det er fucking vigtigt, vindermentalitet. Det er vigtigt, at du har det, når du kører Tjerno-style. Så hvis du kører de 3 ting, så skal du sgu nok gå. Ellers så have en fucking fed fødselsdag. Jeg ville ønske, at jeg kunne være der og puste balloner op og lave ballondyr og trylle, men det kan jeg ikke. Jeg er booket til Ladies Night på Falster. Så ha' det godt.